Nå, ja. Episode 2 gætter jeg på, eller update 2. Videoen bliver ikke så lang, så det bliver nok bare mere updates på, hvad jeg laver. Nå, men jeg har fået fældet nogle flere træer her, ikke? Så der er en del træer her. Eller ting. Jeg har 2, 4, 6, 7, 8, 9. 2 små, 7 lange nogen, som jeg gætter på, at jeg skal have trimmet nogle af de korte dele af, og så skal de enten være sådan nogle, de der hjørneting der, ikke? Ja, det skal det enten være. Skal der nok være 2 eller 4 her, sammen med alle andre hjørner. Og det der hul der, sådan en fejl. Så havde jeg tænkt mig at grave alt det her, hele området ud, så det vil være sådan højere og dybere, og sådan højere til loftet og sådan noget. Men så kom jeg i tanke om, at grundvandet ikke er særlig højt her, så jeg skal have fyldt det ind, når jeg lige henter skovlen på et tidspunkt, men det magter jeg ikke lige nu, fordi der er så meget sne, at det er svært at gå igennem med skov eller sådan noget. Så ja, det var updaten for nu. Ser der næste gang, der sker noget spændende. Så er jeg ved at pakke sammen for i dag eller endnu. Så ja, så i dag har jeg vel fået fældet 4-5 træer eller sådan noget. Og samlet nogle flere grene ind og græn. Skrabet lidt sne, og ja, det var sådan set det. Og så gætter jeg på, at jeg går herud igen i morgen. Så ja, have en god dag, og vi ses vel forhåbentlig i næste video eller update, eller hvad vi kalder det. Hej hej.